godt være svært at finde et juleminde, som lige skulle vælge som et godt juleminde. Fordi jeg elsker virkelig julen, så der er så mange gode minder. Men et af de minder, jeg godt kan lide at tænke på omkring juleaften, det er, nu kommer jeg fra Nordjylland, og siden jeg flyttede hjemmefra, eller da jeg flyttede hjemmefra, så var det hyggeligt at tage på julerejse hjem til mine forældre. Men allerede som barn, som 8-årig, så fik vi vores første hund, som hed Uni, en meget, meget fræk karelsk bjørnehund, en slædehund. Og den kunne min bror og søster og jeg godt lide at give tøj på ved forskellige lejligheder. Den var ikke så vild med det, stribede trøjer og forskellige tage billeder af den, når vi var alene hjemme med hunden. Men så til jul, så fik den en rigtig fin rød julesløjfe på om halsen, og det fik den alle de år, den levede, og det var som om, den var lidt stolt over den der sløjfe. Den accepterede i hvert fald sløjfen, og da vi så fik dens efterfølger, en collie, der hed Sailor Boy, så overtog den jo så traditionen med sløjfen. Det synes jeg bare var så skønt at se sådan en hund løbe rundt om træet med sådan en rød sløjfe på og ved julemiddagen og hele aftenen igennem. Det var bare det, jeg lige ville fortælle.